in Lonneke Molter from Holland for My Boy. In the arena, start number 38, Lonneke Molter from Holland, riding My Boy. Og jeg stiller i gang med rytterne om, at I skal melde til start i morgendagens teamklasse, og I skal huske at sende holdene, når I melder til start. I skal melde til start senest i løbet af denne her klasse, eller umiddelbart efter klassens afslutning. Og det var altså jeres tilmelding til morgendagens teamklasse, der skal foretages umiddelbart efter denne klasses afslutning. Information for the riders. Please remember that you have to register for the team competition. And you have to do this immediately after this competition has ended, if not before. And when you do register, you also have to say which teams you put together. Nej, jeg har sgu heller ikke det. Jeg prøver lige at skrive til Rota om andet. Jeg ved ikke, hvad de skal. Eller om vi selv skal gøre det. Det virker sådan lidt, som om man selv skal gøre det. Ja. Det skulle da bare lidt underligt, ikke? Ja. Hvad går den i morgen? 120. Med Emma, ikke? Ja. Hvordan var jeres rundt på de hvide der? Kom, kom! Hun fik en enkelt dum, desværre. På træerne. Hun må komme bare på tæt. Kom! Og det var et fejlfuldt lidt i anden fase her til Lonneke Molter. Fra Holland tiden var 33,23 sekunder. Hero is a hero.